Hej alle sammen og velkommen til den her video. Før den her video den går rigtig i gang, så skal jeg lige huske at sige, at det er reklame. Men jeg er ikke blevet betalt for at lave den her video. Jeg vælger at lave den her video egen fri vilje, fordi jeg har fået en masse lækre nyheder fra Sephora af. Og dem har jeg fået i PR, og derfor hedder det reklame, selvom at jeg bare har fået dem og ikke behøver at lave en video. Men nu laver jeg en video alligevel, bare fordi det synes jeg var mega fedt sidst havde på fornemmelsen, så nu gør vi det igen. Jeg har nok verdens største Sephora-pose. Mega tung og fuld af ting. Altså jeg kan slet ikke... Kan I fornemme, hvor sindssygt det her? Så det bliver nok også en forholdsvis lang video, men jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang, for der er mange ting. Den første ting er den her blush fra NARS, som I måske godt kender. Det er deres blush Orgasm. Jeg har aldrig prøvet den, selvom alle beauty-youtuber i princippet nok har prøvet den, så har jeg ikke endnu. Den har jeg fået i sådan en ekstra ordinær udgave, hvor der står Orgasm på og sådan noget. Jeg har prøvet den lidt i dag, synes egentlig, den gør det meget fint og sådan noget. Men jeg skal helt klart prøve noget mere, for det er en af deres mest, det er nok deres mest populære blush farve. Og jeg elsker Laguna Bronzer og nogle andre ting fra NARS. Så jeg er sikker på, at jeg vil blive rigtig glad for den her med tid. Det næste, det er sådan en lille, ja, blyant-agtigt. Jeg kan se, at det er en contour eye pencil. Hvad end det betyder, det ved jeg ikke, om det er sådan... om det er bare eyeliner, eller om det er et eller andet fancy. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men det er fra Sephora's eget mærke. Så er der lidt ting fra Benefit, og den første det er den her sådan highlighter, som hedder Dandelion. Jeg ved ikke, hvordan man siger den, men det er sådan twinkle. Som er sådan en highlighter. Jeg har den derovre i sådan full size, og den er sådan rigtig cute. Jeg elsker ting, som er sådan mini rejsestørrelse-agtigt. Det er mega smart at have med, altså det er generelt mega cute at se på. Lidt mere fra Benefit, der er en Cabrow her i farve nummer 3 i mini. Det er den farve, jeg bruger i stor, så det er fedt at have en rejsestørrelse, fordi jeg har ikke nogen rejsestørrelse. Det brows, det er fedt at have, også fordi at børsten er stadig med og alt det der. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god børste, der er her i. Så er der noget andet spændende her for Benefit, og det er en 3D brow tone. Så det er en brow gel med farve, og den her, den skulle altså være pink eller sådan magenta, lyserød-agtig noget. Jeg har ikke prøvet den, men den skulle give sådan, ja, jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men børsten er altså også lilla. Den skulle give brynhårene en sådan, den skal ikke blive fuldstændig lilla, men bare fornemmelsen af en lilla i hvert fald. Det glæder jeg mig her meget til at prøve. Jeg elsker at prøve sådan noget lidt specielt. Så har jeg også fået en rejsestørrelse af Bad Girl Bang, som I måske har set mig bruge her før på kanalen. Det er nemlig min yndlings mascara. Det er jo altid fedt med en rejsestørrelse, som er nem at tage med, og måske også lige have i tasken, hvis man har brug for at fylde op i løbet af dagen. Så har jeg fået en masse ansigtsmasker, som jeg lige tænker, vi går hurtigt igennem. Den første her, det er fra Sephora's eget mærke. Den har jeg faktisk set, og det er noget, jeg synes er mega sjovt. Det er nærmest nogle små klister, som man kan putte på bumser-agtigt, hvis man er ved at få en bums. Og så kan den sådan sidde der natten over, tror jeg, og sådan prøve at få bumsen væk-agtigt på en måde. Det glæder jeg mig mega meget til at prøve, fordi jeg har lige haft den største bums i verden på hagen, og der havde altså været perfekt med sådan en lille sød et eller andet, der kunne gøre noget med bumsen. Så er der en ansigtsmaske her, som mig og Lou, jeg var derinde sammen med Lou, blev enige om, lignede, at det var noget mad mere, end det måske var ansigtsmaske. Det er sådan en Daily Harvest Squish Cleanup Mask, og jeg tror, det er med rodfrugter. Den ligner i hvert fald noget, som er sådan fuldstændig vegansk, og jeg ved ikke hvad. Altså, den ser virkelig sjov ud. Jeg glæder mig faktisk til at prøve den, fordi nogle gange er sådan nogle naturting bare det bedste for huden, synes jeg. Og jeg synes, det er vildt spændende også, at det her sådan materiale, den er lavet af, ligner noget, der er sådan lidt nedbrydeligt og sådan noget. Det er meget nice. Jeg kender faktisk ikke mærket. Jeg tror, det er sådan noget mustus. Be a skin vegetarian. Hvad end det er. Så er der et par masker fra Tony Moly, som nogle af jer måske ved er koreansk makeup. Den ene, det er den her Elasticity. Den giver måske huden sådan... ja, ligesom en elastik. Og det er bare en sheetmaske. Og endnu en Tony Moly, som er sådan pore care, altså tager sig af porerne, og det er med kul. Og så er der sådan en, der hedder Skin Lovely, så det ser for sådan huden til at se sådan levende ud med acerola. Det må være et eller andet bær. Også en sheetmaske. Så er der her for et mærke, der hedder Believe. Jeg har fået en creme derfra, som jeg viste jer i sidste, men jeg har ikke fået den prøvet endnu, fordi jeg fandt ud af, at den er sådan matterende, og det duer ikke til min hud, så den skal min far nok have. Men anyway, har jeg i hvert fald fået en sådan 3-steps maske-agtig, hvor det første step er sådan en cleaning foam-agtig, og så har man så masken på, som giver fugt, og så til sidst slutter man af med en creme. Så det er sådan en rigtig god en, man sådan har det hele nemt med. Så den skal jeg helt klart have med et eller andet sted, hvor jeg ikke lige magter at have creme og renser med, fordi så har man 3 i 1 er mega smart. Så er der den her, der ser en lille bitte smule fancy ud. Der har man nemlig sådan en sprøjte kanyleagtig noget, som skal sprøjtes ind i masken. Den hedder sådan Face In Shot Hydro Lift Mask, og jeg synes, det lyder meget fancy og meget mærkeligt. Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Jeg tænker, at den giver huden noget fugt, men jeg synes, det lyder lidt voldsomt, så jeg er en lille bitte smule bange for at bruge den her, men jeg skal nok få brugt den. Det kan være, jeg viser på Instagram, når jeg engang får den brugt, fordi den er lidt fancy og sjov. Hvis du ikke følger mig på Instagram, så står det lige her, så du kan følge med, fordi jeg viser tit nyheder, jeg har fået i PR og i gaver fra forskellige firmaer derinde. Så er der endnu en maske med
gengseng, eller hvad er det, man kalder det, jeg ved det ikke. Men også med honning. Jeg har også en anden maske, for det her mærke, jeg ikke har fået prøvet endnu. Men den her, den skulle være sådan afslappende, tror jeg, calming. Så er der en maske her fra mærket Boschkia, som laver sådan en black mask-agtig. Jeg har en black mask fra dem, tror jeg. Og det her, det er jo selvfølgelig en kulmaske. Hvad den her gør, det kan jeg ikke lige læse noget af. Men den gør i hvert fald et eller andet. Jeg er ret sikker på, det mod uren hud. Så jeg har fået den her crazy palette fra Too Faced, og det er fordi Too Faced er 20 års jubilæum. Og jeg ved faktisk ikke, hvad den her kommer til at koste, men jeg tror, den bliver lidt dyrere end deres sådan chocolate bar og sådan noget. Men den har den mest sindssyge indpakning ever. Overvej det lige. Guld og lyserød glimmer. Altså, det er så mega lækkert. Og inde i spejlet står der også sådan, celebrating 20 years of being fabulous. Den har nogle vilde farver. En del shimmers, og jeg synes, der mangler lidt matte, for at være helt ærlig. Men og der er lidt meget lilla i forhold til mig måske, og lidt sådan kolde toner. Men der er nogle sindssyge flotte farver. Jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve den her, fordi at vi prøvede lige at swatche en glimmer, og de var virkelig, virkelig gode. Jeg synes, det er fedt, at man går noget ud af, at man sådan har været et brand på markedet et stykke tid, og ligesom er sådan, her, nu kommer der noget sindssygt, fordi den her, den er virkelig, virkelig vild, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den. Indpakningen gør i hvert fald en del for det. Et nyt mærke, der også er kommet til Sephora, det er Natasha Denona, og hun laver nogle af de vildeste pigmenterede øjenskygger, altså en af de der shimmers der, jeg prøvede den på hånden, og var bare sådan, det er den mest pigmenterede øjenskygge, jeg nogensinde har swatchet. Og jeg har fået en lille her med 5 i, men jeg kunne mega godt tænke mig at prøve de store. Det er virkelig nogle dyre paletter, men sindssygt, sindssygt kvalitet. Bare den her, den tror jeg er virkelig, virkelig nice. Den har nogle lidt lilla farver, jeg kan lige prøve at åbne, så jeg bedre kan se farverne. Som måske ikke er så meget mig, men den har virkelig også nogle flotte shimmers. Den i midten ser så meget sådan duochrome-agtig ud, som er noget, jeg virkelig, virkelig elsker. Så har jeg også fået 2 øjenskyggepaletter fra Sephora's eget mærke. Det er sådan nogle kaffe-agtige, inspireret af nogen. Den ene hedder Spicy Latte, og den anden hedder Intense Coffee. Og det er nogle meget sådan jord-agtige, naturlige farver-agtige. Den her, den er lidt lilla-agtig i det, men har faktisk nogle virkelig, virkelig flotte shimmer. God balance mellem shimmer og matte. Og sådan lidt naturlig-agtig. Og sådan virker som om, den er god at rejse med, fordi den er sådan blød og ikke så tung i det og sådan noget. Den anden her, altså også sådan rimelig meget det samme, minder meget om hinanden. Den her, den er lidt mere varmtone, hvor den anden er lidt mere kold, men igen god balance mellem shimmer og matte. Så jeg tænker virkelig, det er en, som er god, sådan, hvis man godt kan lide et naturligt look. Så er der en palette mere her fra Sephora, som hedder sådan Feline Instinct Dark Edition. Der havde de en varmtone og en koldtone. Jeg har så fået den koldtone, selvom jeg er mest til varmtone og øjenskygger, but that's how it is. Jeg håber, I kan se den for spejlet, uden at blive blændet for meget. Der kan I lige se mit kamera. Hej, hej. Nej, men der er i hvert fald nogle flotte blå her i, som jeg tænker, jeg rigtig, rigtig godt kunne tænke mig at lege lidt med. Og en del matte også, som synes er fedt. Men noget, der er rigtig fedt ved den her, det er, at den har lille ting herover. Ja, nu bliver jeg helt mørk af den. Men det er sådan en, at mens du ligger øjensyg, hvis du så skal skifte farve, så kan du sådan lige køre din børste igennem det her, så kan du sådan få, hvad der er på din børste af. Det er mega, mega smart. Så er der også 2 paletter fra Soeva, og jeg kunne mega, mega godt tænke mig at prøve deres børster, der man har hørt så meget godt om, men det har jeg ikke gjort endnu. Det første her, det er en highlighter palette, som er virkelig, virkelig flot. Altså, det er en palette, hvor der er en highlighter og sådan lidt mere blush top og sådan mere sådan bronzer-topper-agtig. Den er virkelig, virkelig fin, og jeg glæder mig virkelig meget til at få den prøvet. Det er sådan lidt duochrome-agtig, synes jeg, det ligner. Jeg ved ikke, om det er det, men jeg elsker i hvert fald indpakningen på den. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se den. Den er virkelig, virkelig sød, sådan lyserød og guld. I samme linje er der også kommet en øjenskyggepalette ud, som næsten kun er shimmers. Der synes jeg også selvfølgelig, der mangler nogle matte. Men det er nogle virkelig, virkelig flotte farver. Lidt koldtonet-agtig i det, med nogle flotte lyserøde lilla-agtige toner. Så måske ikke er noget, jeg har sådan alt for meget af. Den der lyserøde, tror jeg, kunne være virkelig, virkelig flot til et lyserødt, sådan helt lyserødt look. Og den der blå vil også komplementere noget lyserødt rigtig godt. Jeg synes, den er smuk, og igen glæder mig til at prøve dem. Jeg har ikke prøvet nogen øjenskygger fra Soeva før, så det bliver first impression for mig, og jeg glæder mig mega meget til at se, hvordan de performer. Så er der nogle ting, jeg har prøvet af i dag, og den første, det er den her fra Kat Von D. Og Kat Von D er kommet ud med brynprodukter, både brow pomades og børster og brow pins, altså hvad det nu hedder, sådan pin, I ved, sådan en øjenbrynspin. Den ene her, det er hendes 24 Hour Super Brow Longwear Pomade i farven Light Brown. Det er den, jeg har brugt til mit bryn i dag. Jeg synes, den er meget cremet i det, og umiddelbart rigtig lækker. Nu er jeg vant til Anastasia Beverly Hills Deep Brow, som godt kan tørre lidt ud, men den er jeg måske lidt mere fan af. Den her, den synes jeg ikke bygger lige så hurtigt op. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg glæder mig til at eksperimentere noget mere med den i hvert fald. Så er der den her Brow Pencil, hvad man vil kalde den, som også er fra Kat Von D, som er en, den hedder Signature Brow. Den her, det er i farven Light Brown. Og jeg prøvede den sådan på hånden, og der har den den mindste lille bitte applikator, som jeg aldrig har set så tynd før. Den kan virkelig lave sådan nogle strå, der bare ligner hår helt vildt meget. Men det synes jeg bare ikke, jeg lige kunne finde ud af at gøre sådan i min bryn. Det kræver nok lige lidt tilvænning. Jeg skal nok lige prøve den lidt mere. Men igen, de har et stort sortiment af farver. Især i Deep Brow har de rød og blå og hvid og gul. Og jeg synes, det er så nice, fordi det er virkelig noget, man kan være kreativ med og lege med. En anden ting, jeg også har prøvet i dag, det er den her puder fra Marc Jacobs, som hedder Finish Line. Det, jeg især elsker ved den, det er, at den har sådan et lille net nede i, og
op i låget, er der sådan en, som sådan holder styr på det, så der ikke kommer pudder ud over det hele. Som jeg nogle gange synes er lidt et problem med sådan nogle finish powders, setting powders. Jeg synes ikke, at den tørrer sådan 100% ind. Jeg synes, når jeg rører ved min hud, at den måske lidt stadig fedtet i det. Men jeg synes virkelig også, den får mig til at se glowy ud. Jeg synes ikke, jeg ser ud sådan pudret ud-agtig. Og det er i hvert fald et plus. Så jeg glæder mig til at lege lidt mere med den. Og så er indpakningen altså også bare mega, mega smuk. Så jeg fisket lidt ting op til læberne. Det første, det er en mini, og det er fra Winky Lux. Det er egentlig bare en mega, mega cute mini læbestift. Jeg synes bare, det ligner sådan en pille, man kan sluge. Jeg synes, den er mega cute. Jeg ved ikke, om den er smart at bruge, men cute er den. Den næste ting er en gloss her fra Becca, og jeg elsker Becca, og jeg synes, den her gloss har den smukkeste farve. Jeg kan forestille mig, at den er smuk oven på andet, men også bare oven på ens læber. Sådan rigtig glossy, bronzy, glimmeragtig, peach-agtig. Virkelig, virkelig smuk, og de har en del forskellige af de her gloss, der kommer ud, eller er kommet ud. Jeg er ikke helt sikker, men jeg er i hvert fald vild med det. Og den har sådan lidt en mint duft, som er lidt med til at sådan gå ind og plump ens læber, hvis I forstår. Altså sådan give ens læber sådan lidt større udtryk, fordi den ligesom går ind og sådan irriterer dem på en god måde. Det lyder ret mærkeligt, men jeg håber, I forstår. Den næste er en læbepomade fra Sephora's eget mærke med kiwi. Den dufter lidt sjovt, men den dufter faktisk også rigtig godt. Jeg har den ude derhjemme i mit skab med kokos, og den er jeg rigtig glad for, så det er altså dejligt at have en mere. Så er der en læbestift her fra Lipstick Queen, som har sådan en virkelig, virkelig sjov swirl effekt. Jeg ved ikke, hvor meget man kan fornemme af det, men den ligesom sådan, at der er farver, der er blandet sammen. Hun sagde også, inden vi snakkede med derhenne, at man kan ikke regne med, at det er den samme farve, den giver hver gang, fordi den netop er blandet. Det synes jeg er ret nice. Jeg har fået den i sådan en meget mørk nude brun-agtig, som jeg synes er så smuk. Jeg elsker en mørk nude sådan på læberne, så jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den, og så har den bare den flotteste sådan indpakning her, sådan, det er så smukt. Så er der endnu en ting fra Winky Lux, det er sådan orange gloss her. Jeg tror faktisk, at den vil være virkelig, virkelig pæn til at toppe oven på en læbestift til nogle varme orange makeup looks, som jeg gør helt vildt meget i. Så jeg glæder mig til at prøve. Dufter den noget? Åh, den dufter mega godt. Jeg fik det på fingeren. Jeg kan ikke beskrive, hvad den dufter af, men den dufter virkelig, virkelig godt. Så er der en læbestift her fra NARS, som kom i den smukkeste indpakning. Det er egentlig bare sådan en meget klassisk rød. Det kunne lige så godt være den røde læbestift, jeg har på i dag. Det er det bare ikke. Men jeg tror, det er en eller anden speciel kollektion, og så er de farven Blood Flower. Men virkelig, virkelig smuk. Jeg elsker NARS' klassiske, sådan sorte indpakning, men den er også virkelig smuk i den her sarte blå. Så har jeg fået en parfume, og faktisk går jeg ikke særlig meget med parfume, men den her, det er for Guerlain. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan man udtaler den. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad den hedder, for jeg synes ikke rigtigt, jeg kan læse det. Enten står der mor eller mon. Et eller andet, den dur. Men den dufter så godt. Altså, jeg synes, det er så svært at finde parfumer, men så dufter jeg til den her, jeg var bare sådan, det er så godt. Den har så sød på sådan en rar måde, og uden det sådan bliver forvarmet. Den er lidt sådan tung, men frisk på samme tid. Jeg synes, den er så god, og den skal jeg helt klart have sprøjtet mig selv igennem hele sommer og efterår. Jeg synes, den er så lækker og god, og jeg troede ikke på, at jeg på så kort tid kunne finde en parfume, jeg ville synes var så lækker. Altså, jeg er virkelig kredsen med parfume, og den her, den er så mega lækker. Jeg tror også, min mor vil elske den her. Så er der det ting fra Nude Stix. Der er blandt andet den her sådan trio-agtig noget, som er, det er eye pencils, så man kan bruge dem som sådan øjenskygge-agtig. Hvis jeg lige kunne få lov til at åbne den. En lidt sådan bronzy-agtig, og en lidt mere mørk, og så en lidt sådan mere rose gold-agtig. Og jeg har faktisk ikke gjort så meget i sådan en øjenskyggepinde, men jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve det, for jeg kunne forestille mig, at det er noget af det nemmeste i verden, bare at tage en øjenskyggepind, og så bare lige køre over, og så blende det ud. Så det skal jeg have leget lidt med, for nu har jeg de her fine nogle. Og jeg elsker, at de kommer i de her metalæsker, hvor der er et spejl i låget. Det er så smart. En anden ting for Nude Stix, som er en nyhed, det er, at de kommer ud med foundation, og det er jo selvfølgelig, som man kender det, også i en stick. Jeg har ikke prøvet den her endnu, eller jo, jeg har prøvet den på hånden. Men den hedder sådan Tinted Blur Stick, og har sådan en rimelig sådan mild dækkeævne, som jeg tænker mange vil synes er rigtig lækker. Den kommer bare i sådan en snik, og så kører man den rundt. Jeg tænker, jeg vil kunne prøve at bruge den som noget concealer eller sådan highlight rundt i ansigtet, fordi den netop er mild. Men jeg tænker også, den er rar her i sommervarmen, selvom der ikke er så meget varme lige nu, men vi håber på, at det kommer tilbage. Men jeg ved, hvad jeg mener. Altså, jeg tror, at den er rigtig, rigtig lækker til sådan en sommerfoundation, som ikke skal være for tung. Et andet mærke, der også kommer ud med foundation, det er Makeup Forever. De kommer ud med en matte velvet skin, som de får Hour Foundation. Normalt er jeg lidt skræmt af matte foundations, fordi jeg helst vil være glowy, fordi jeg har lidt tør hud i det. Men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se, hvordan her den fungerer. Jeg tror desværre, at den er en lille bitte smule for mørk til mig, så jeg må ud og tanne lidt i den sol, vi ikke har lige nu. Men i hvert fald glæder mig til at prøve den, for jeg elsker Makeup Forever's hudprodukter. De er så lækre, og jeg elsker generelt bare Makeup Forever. Så har jeg af Sephora's eget mærke fået en pakke, sådan, det ligner vådservietter, men der står det eksfolierende vådservietter. Hvad end det så betyder, men med ananasduft. Har ikke prøvet det før, men jeg glæder mig til at prøve det. Så har jeg fået en rejsestørrelse vådservietter med vandmelon. Elsker vådservietter, bruger det rigtig, rigtig tit, så det
det er lækkert, og jeg elsker vandmelon, så det er endnu mere lækkert. Så er der nogle flere ting her fra Bosquia, eller Bosquia, tror jeg det hedder. Det her, det er en kul deep pore exfoliating peel gel. Så det er nok noget eksfolierende, kulagtigt noget. Sikkert rigtig godt, hvis man har urenheder. Jeg ved ikke, hvilken hudtype den dur bedst til. Det er måske ikke min egen, men nu har jeg den, og nu må jeg lige se på den. Ellers kan det være, den skal videre til nogen, som den vil kunne give mere gavn til. Så en anden ting fra Bosquia her, det er en kul spot corrector, og jeg elsker spot correctors til at putte på bumser. For all skin types, jeg tror bare, man tager det sådan på en bums over natten-agtigt. Jeg skal lige have eksperimenteret med det, men sådan noget elsker jeg at eksperimentere med. Især når den her, det skulle være med sådan noget kul og sådan noget, så synes jeg, det lyder mega fancy. Og nu vi snakker om kul, så har jeg også fået nogle andre ting. Det ene, det er en tandpasta med bambus og kul, som skulle gøre ens tænder videre. Jeg har altid været lidt skeptisk over for sådan nogle ting her, men hvis det bliver solgt i Sephora, så tænker jeg, at det er noget, der er ordentligt. Så jeg vil glæde mig helt meget til at se, om det har en effekt. Og det er sådan en sort tandpasta med mindst smag-agtig fra mærket Mr. Blank Teeth, tror jeg det hedder. For samme mærke har jeg fået nogle sådan whitening strips, som man sådan har på. Jeg ved ikke, hvor lang tid man har dem på, og jeg ved ikke rigtig så meget om sådan noget med at blege tænder, fordi det er ikke rigtig noget, jeg nogensinde har gjort. Men nu har jeg det, hvis jeg skulle få lyst til at prøve. Så har jeg også fået et lille sæt af sådan beauty blenders-agtig fra Sephora's eget mærke. En lidt mere sådan stor, en lidt mere flad. Den kunne jeg forestille mig god til sådan under øjnene, eller begge med, eller sådan lidt skarpt cut under eneste contour. Altså en lille en, jeg tror er god til concealer. Jeg er lidt kæmpe fan af beauty blender og ved ikke, hvor glad jeg er for andre sådan svampe, men det er jo kun noget, man kan finde ud af ved at prøve sig frem. Fra Sephora's eget mærke er der også kommet en ny mascara. Den hedder Volume On, og den er grøn. Jeg synes, det er fedt at have nogle mascara, som er nogle lidt specielle farver, hvis man vil lave nogle lidt vildere look. Jeg synes faktisk, det er fedt med sådan en tube mascara, fordi så tror jeg, at man bedre sådan kan komme hele vejen rundt og få alt ud. Jeg ved det ikke, det er bare noget, jeg tror. Så her fra Frank Body, det har jeg en del ting fra. Det er sådan en shimmer scrub, sådan exfoliator til kroppen, man kan bruge i badet. Jeg elsker, der står sådan follow the call of the disco ball, fordi jeg elsker at skinne og sådan noget, så jeg tænker virkelig bare, at det her det er lige noget for mig. Det skal jeg ud i badekar og bare stå og skrubbe min krop ind og blive helt glødende og lækker. Jeg elsker sådan noget, selvom jeg snart har et kæmpe lager af det, men jeg elsker det. En ting mere fra Frank Body, det er en lip scrub med kirsebær. Jeg elsker kirsebær, har faktisk ikke prøvet så meget lip scrub, men altid dejligt at have, så den glæder mig også til at prøve. Normalt laver Frank Body rigtig meget med kaffe. Den er også baseret på kaffe, men jeg tror, det kamuflerer det meget i det her sådan cherry-agtige kirsebær, fordi jeg er ikke den største fan af kaffe og sådan kaffeduft og sådan noget. Så jeg er glad for, at der er en med kirsebær i hvert fald. Så har jeg fået sådan en lille serumolie-agtig noget fra mærket Youth to the People. Jeg har sådan en ansigts skum rensagtigt noget fra dem, som er rigtig, rigtig lækker med sådan kål og sådan noget i. Den her er der også nogle sådan specielle bær, for eksempel Gucci bær, som jeg ved er et rigtig, rigtig sådan super bær. Og det er en glow olie, og det skal jeg så meget have prøvet, fordi der er ikke noget bedre, synes jeg, end noget, der plejer ens hud og får det til at skinne og sådan noget. Så det synes jeg er så spændende. Jeg kan lige prøve at pakke den ud her for jer. Det er bare sådan en lille olie her. Så er der mærket her, der hedder Skin Food, som er sådan lidt et mærke, der laver ansigtsmasker med sådan ting, som sådan er mad. Den her, den er lavet med sinup og honning, som er en ansigtsmaske. Hvad den gør, det ved jeg ikke, men jeg bliver nødt til at prøve det, fordi jeg synes, det er så sjovt at blande sådan. Altså, man kan jo lave sin egen ansigtsmasker med forskellige ting, så det er sjovt, at der er nogen, der sådan har taget konceptet videre til rent faktisk at lave noget med sådan sinup-honning. Så er Pixi også kommet til Danmark, og Pixi er et meget, meget populært brand, i hvert fald i USA, ved jeg. Og det her, det er en glow mist, som jeg tror, man både kan bruge sådan før makeup, sådan som setting spray, eller sådan i løbet af dagen til at friske op. Den har lidt sådan olie i sig, så jeg kunne forestille mig, at den er sådan god, hvis man gerne vil være glowy. Jeg har i hvert fald hørt rigtig, rigtig godt om Pixi og kunne rigtig godt tænke mig at prøve noget mere af det. I hvert fald har jeg hørt, at det skulle være godt, hvis man gerne vil have en glødende hud. Det ved I, jeg gerne vil. Det har sagt mange gange i den her video, så jeg glæder mig til at prøve den her i hvert fald. Så har jeg fået nogle ting fra et mærke, jeg ikke har hørt om før. Det er noget, der hedder Saturday Skin. Det ene, det er en, den hedder Rise and Shine Gentle Cleanser, så jeg kunne forestille mig, at det er en ansigtsrens. Meget spændende, altid noget, man kan bruge, for man løber tør af det, fordi man bruger det altid. Og det andet, det er en Wide Awake Brightening Eye Cream, og jeg elsker øjencreme. Jeg mangler snart øjencreme. Så jeg tænker, at det er nogle ting, jeg i hvert fald glæder mig til, helt vildt meget til at få brugt. Jeg elsker indpakningen, den er så mega, mega cute. Så er der en ting her fra Arborian, og det er et koreansk skinmærke, og det er sådan en CC Red Corrector. Jeg kunne forestille mig, at det den gør, er at gå ind og sådan correcte, hvis man har røde steder i huden. Det er ikke noget, jeg selv døjer så meget med, men jeg tror, det er en grøn creme, som sådan går ind og neutraliserer. Og sådan lidt CC cream, og den har solcreme-faktor, der hedder det sunscreen-faktor, I ved det, sådan ja, solcreme-agtig. Så det er i hvert fald noget, jeg skal prøve, hvis min hud lige pludselig er lidt rød, fordi jeg har en anden creme fra, jeg tror det er Dr. Jart, som jeg er rigtig glad for, som er sådan går ind og sådan neutraliserer huden, og som også
også passer på den, fordi der er solfaktor i. Det var solfaktor, det hed. En anden ting her, det er sådan noget fra Dr. Jart. Det er bare en creme. Der står simpelthen ikke andet nærmest en creme. Det er en creme til rigtig, rigtig tør hud, står der så bagpå. Det har jeg nogle gange, så jeg tænker, jeg gemmer den til vinter. Jeg tror, det er en dagcreme, men jeg er ikke sikker. Jeg tror lige, jeg skal søge lidt op på det. Jeg tror faktisk også, Dr. Jart er rimelig sådan koreansk-agtig inspireret. Så spændende i hvert fald. Den ser rimelig sådan apotek-agtig ud på en måde, men det er nogle gange kun en fordel. De sidste ting, jeg vil vise jer, eller kan vise jer, der er ikke mere tilbage, det kommer i den her æske her, og det er nogle badeting fra Sephora's eget mærke. Det ene her, det er en body milk, altså en creme, og jeg blev rigtig, rigtig glad, da jeg så, der stod body milk, fordi jeg hader fede cremer, der ikke tør ind, og når den sådan siger body milk, så forestiller man en rigtig flydende creme, der tør hurtigt ind, så det må vi se, om den er. Så er der den her, som ligner en oversized pille, og det er en melting shower gel. Jeg kunne forestille mig, det er en rigtig blød og lækker shower gel til kroppen. Den er med duft pink grapefrugt. Og den sidste ting her, det er en exfoliating body scrub, tror jeg, agtig noget. Men ja, venner, det var simpelthen alt for det her Sephora nyhedshaul. Der kommer selvfølgelig løbende en masse lækre nyheder af Sephora. Jeg håber, at I måske ikke får noget inspiration af det her. I må sige til, hvis I vil have nogle flere hauls. Jeg får jo løbende en masse spændende, lækre produkter fra de forskellige PR-bureauer, både tøj og makeup og jeg ved ikke hvad. Så det må I sige til, hvis I løbende vil have, så det er noget, jeg måske kan gøre en gang om måneden. I don't know. Kommer ind på, hvad I vil. Jeg håber i hvert fald, at I synes, det var rigtig spændende at se. Og så håber jeg selvfølgelig også, at vi ses i min næste video. Hej hej!